svar som en voksen. Kryber ind og spørger os efter babymus i kiosken. Men manden ryster hovedet, selvom vi har det meste. Skræmte de små, og endda er set mere end de fleste. Det lille ansigt, lagt i alt for tunge folder. Han får det kolder, kan vide hvor længe den unge holder. Så han stikker hende, armbåndet slik. En ringe trøst for den barndom, hun aldrig fik. Og der er soldaten på vej ud med tjent sit fædreland. Og den grædende kone tvivler på, han bliver en bedre mand. Hverken medalje eller hæder kan hele staten. Den støtte og det lys, der fratages de efterladte. Og de er begge potentielle enker. Begge kan falde, han i krigen, hun får en anden imens hun venter. Så der er spændte længer, kan vide om det brister. Står gevinsten virkelig mål med det de satser. Og der er pusse dem, pusheren, flaskemanden, junkien, turisten, studenten, zombien, pensionisten, lutheren, voldsmanden, betjenten, 23, kontrolløren, rocker, præsidenten, poptøsten, syrehoved, hiphopperen, 68'eren, den borgerlige stikopperen, underklassen, middelklassen, overklassen, jeg selv er flue på væggen, hævet over massen. Og hvad er det, hvor mange tisse? Du må kæft, jeg optager. Du spiser dem for dagen. Nå, kom lige op og besøg mig. Du ved det. Der er så mange valg, så mange skæbner og følelser til salg. Et hav af folk, der vil opleve alt, til de glemmer sig selv, at banen er talt. Og alle prøver at finde hen, hvor de hører hjem. Det er bare alt for sjældent, når man hører dem. Der er så mange liv, der er så mange valg, så mange skæbner og følelser til salg. Hvad er det i onsdags? Der er medicinstuderende med tasken fuld af bøger. Styrer du? Nej, jeg kunne ikke styre den.